Tror du katten vil ind til hønsene, Lukas? Er det derfor, den ligger oppe på taget? Hej. Jeg vil snakke med os. Ej, var den stor, var? Freja, de bisse. Hvor er missen? Er det den uldtot, der ligger der? Op. Der ligger en uldtot, ja. Skal du op og kaste ind? Op og kaste ind. Mormor, hun måtte kaste op. Ind og kaste ned. Ja, det var godt. Det er ned. Det var godt. Så kom det ned til hønsene. Ja. En sort, Skal vi finde mere? og en hvid, og Mere? 2 mellembrune og en lysebrun. Hvor mange bliver det? Hva? Er det 5 høns? Hvad siger du, Mika? Hej, hej. Er der en kat der? Nå, der ligger du, Misen. Hej. Hej, Janko. Janko. Hej. Skal du op til katten? Skal du op og sige hej, kat? Hej, kat. Skal du nå? Prøv at nå katten. Din mor kan nå. Hej, min kat. Den føler sig rigtig på toppen, ja, fordi vi kan ikke komme op til den. Den er kejseren deroppe. Det plejer du da aldrig. Nej, den er vred. Nej, han vil bare gerne lege. Vil han lege? Han er måske lige i en mus. Nå, var der nogen æg? Det ved jeg ikke. Det har Marianne taget i morgen. Nå, det har Marianne taget sig af. Det tager hun i formiddag. Ja. Det er derinde så i givet fald. Er det derinde, de smider dem? Ja, de har en hønse. Vi kan også give dem mad herudefra, Lukas. De har jo fået. Herude. Se, der er jo græs herude. Se, der er græs lige dernede, du kan give dem. De har fået jo alt muligt. Hvor blev maden af? Er den allerede væk? Nej. Og der ligger den. Nå, nu er vi færdige med